Gece. Jeg har i mig igen. Min 10. farvelkoncert handler mest om mænd, som jeg har brugt til lidt af hvert. Jeg har været indblandet i noget sexchikane. Jo, jeg har. Men der er nu aldrig nogen af ofrene, jeg har hørt klager fra. Og bummelum og alt det der. Alle skriger efter mere. Og tralalu og tralalej. Hvad var verden uden mig? Med hensyn til min fremtid. Med hensyn. Du spiller forkert. Det er meget roligt, man kan jo ikke høre noget som helst. Det er altså det samme, du spillede lige før. Ja, det går kun som... Det var næst, vi havde råd til. Med hensyn til min fremtid har jeg jo en 6. sats. Så jeg ved i dag, så vil jeg vinde Vild med Dans. At stå på scenen i Las Vegas i mit eget one woman show. Til gengæld ved jeg ikke lige, om jeg kan nå mit tog. Og digge, digge. Vinteren 2040. Nå. Så skal vi til det igen. Jeg gjorde ungdomsoprør der. Det er ikke nemt, vel? Du laver for meget mad, så kan du ikke finde ud af at spille efter noget. Så glemmer du det fuldstændig. Også fordi, jeg sagde det til dig, da du spurgte mig. Jeg sagde, du skal ikke tage de der polakker. De der, de polakker, han er. Ham, jo, og så ham der med skægget. Nej, de der to, de var hjemme i min have i forgårs. Nu begynder jeg bare, ikke? Så kan du se, hvad du kan finde ud over det. Med hensyn til min fremtid. Nå nej, den har jeg lige sunget. Nå nej, jeg skal hen til det. Ved du hvad? Ja, du spiller bare, hvad du bedst kan, ikke? Så hvis jeg står herover, så kan jeg ikke så godt høre det. Jeg gjorde ungdomsoprør der i 1968. Det var mod min mand, som ville tvinge mig til at slå græs. Og jeg var med til det der med at stikke ild til min BH. Der blev min mand lidt sur, og det var ham, der havde den på. Wow, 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 wow. Bu, bu, bi, du. Jeg har ikke nogen på nu. Og det kan dig fra himlens sky. Og kjolen, den er af kryl. Det er synd, det er så sent, der er så meget, jeg godt vil nå. Inden man ser sig om, så skal man have nattøj på. Ja, nogen skal. Jeg skal ikke. Jeg sover altid uden. Der var lige en der godt ville ligge ved siden af på pudet. Og tralalu, og tralalej.
rød hoved. Men tiden iler, og jeg må nok slutte for i dag.